Velkommen til min YouTube-kanal til den aller sidste video med her med Intercity-tog. Mit navn er Daniel Hæk, også togkanal. Og det er 52.24, der skal køre Intercity-tog til København. Og den har røde døre. 54.24 og 50.24. Men så er der ikke flere videoer her i dag, men mit navn er Daniel Hæggaards togkanalen. Vi ses i næste video på et andet sted. Mit navn er Daniel Hæggaards togkanalen. Her for året 2018, her for Aalborgs togstation. Her fra Aalborgs togstation år 2018.